Goddag, vi har købt 15 trøfler. Så tager en bænder. Det er fandme en banan der. Det er fandme det er fandme trøfler på en gang. Der skal vi have med at have en trøffel. Det er Jensen, der lige spiser en lille spot. Og det er med at læse staten af mig sin. Så er der kun 12 tilbage. Sådan så. 12 trøfler. Vi skal spise den inden en bus kommer. Vi har 12 trøfler på... Der er en lille hold her. 12 trøfler på 2 minutter. De 3 forsvundne trøfler. Det er så Mads. Han ser de her trøfler. Så Mads, så er der 13 tilbage. Nej, 12. Og det er krig med den 11. Så er der kun 11 tilbage, drenge. Det er skønt, det.